Vi drunk driver i GTA nu, gutterne. Okay, gutterne. Fuck. Jeg fik jo knallertkørekort for ikke så lang tid siden, ikke? Jeg tror egentlig ikke, det er det største problem, at man drikker, imens man kører. Fuck. Fuck, man. Mor, jeg tror altså godt, jeg kan... Mor, jeg tror godt, jeg kan køre, mens jeg er fuld. Jeg tror, det er fint.